pressure plates. Det er på tide. Nu behøver jeg ikke selv at åbne døren. Skal man den vej, eller... Nej, måske ikke så en god idé. Måske skal jeg bare... Ej, jeg ved det sgu ikke. Nej. Endelig tid til at slappe lidt af. Endelig en afslappende dag her i weekenden. Hey, hvem fanden er du? Hey, hvad laver du? Hvad har du gang i? Hvorfor? Kom tilbage! Endelig hjem og få et dejligt bad. Dejligt varmt bad efter at have været i den beskidte mine. Tager lige hjelmen af. Ja, så venter vi bare på vandet kommer. Det bliver rigtig dejligt, når et dejligt varmt bad. Det ser vist alt for varmt ud. Hjælp mig. Hey, du der! Ja. Nej. Vil du have nogle diamonds? Ja tak. Diamonds. Jeg vil gerne have... Hvorfor gjorde du det? Nej. Lad være! Endelig har jeg fået fuld diamond armor. Nu er jeg klar til at kæmpe. Hey, du der! Ja? Vil du have diamond igen? Igen? Hvad mener du? Okay. Ja, det vil jeg da gerne. Ja. Hvad skal jeg med det? Skal jeg bare selv hente den? Ja. Okay! Nej, det gjorde du bare ikke, din fede bøsrøv! Tag hævn over dig! Fedt, mit armor kan holde til det. Nice. Ej, det er jo mega fedt, at det... nej, pis. Det er jo sige, jeg ja! Hvor kan det være et perfekte sted at mine? Det er perfekt. Oh my god! Lækkerier. Nej. Ikke lava. Nej! Våddrømme. Jeg har våddrømme, det er derfor jeg har boner. Jeg elsker våddrømme. Jeg kan høre et eller andet. Jeg gider ikke stå op. Jeg har våddrømme. Det smager godt. De der våde noget, jeg tror det er saftevand. Våddrømme. Det er derfor jeg har boner i hånden. Våddrømme, jeg elsker våddrømme. Det er vildt godt med de der våddrømme. Jeg elsker det. Det er dejligt med de der våddrømme i hovedet. Jeg elsker det bare.